Jo, hvad sker der? Vi er tilbage, der er gået en uge igen, og hvem der også er tilbage, det er Hans. Let's go! What's up? Ja, lækkert at have dig tilbage, Hans. Om det er en fast ting endnu, det ved jeg ikke, men det kunne man jo håbe, det kunne man jo. Ja, det håber jeg. Det kunne være sjovt. Så det er fedt, og Yes. ja, Road to Relevant podcast, det er jo podcasten, hvor vi hver uge, jeg ved ikke, om det er en fast ting endnu heller, om det er hver uge her om torsdagen, det kunne det godt være, at vi laver en podcast i håb om en skønne dag, at kunne komme med på Relevant podcast. Ja, tak, mand. Og det kunne jo være, at du skal med nu, hvis du bliver en fast del her på podcasten, Hans. Så skal du med ind på Relevant podcast. Kunne det ikke være sygt? Det kunne være fedt. Ja. Okay. Så er jeg bare lige nu til at lære drengene at kende, jo. Jeg aner ikke, hvad Relevant podcast er. Nej, det må du ikke sige, Oh, shit. Ja, okay, den cutter vi ud. Den kommer ikke med, den der. Men en ting, der i hvert fald helt sikkert er fast, det er, at vi skal have vendt nogle fodboldnyheder. Og vi har mange af slagsen. En hel masse spændende ting. Jeg tænker bare, at vi starter benhårdt ud på Leao, som der har været nogle rygter med, skal til Al Hilal. Og så kan man jo tænke, rygter, hvor meget er der i det? Det her synes jeg måske, der er lidt mere i, fordi hans far simpelthen har taget turen til Saudi-Arabien for at snakke med Al Hilal. Okay. Og det er jo, wow. Det er jo der, hvor jeg tænker, det synes jeg ikke godt om, fordi jeg personligt selv, jeg kan godt lide Leao. Jeg kan godt lide ham. Jeg vil være ked af, at han allerede skulle til Saudi-Arabien nu. Ja, Han er stadig en ung spiller. Det vil være forfærdeligt. Ja. Er han ikke kun 23-24? Jo, jeg tror, det ligger der omkring. Tror det, det er alt for tidligt. Bliv du lige i Europa, du. Ja. Ja, altså, hvad hedder det? Også sådan, når han har udtalt sig førhen, at han elsker fodbold, selvfølgelig gør han det, men han elsker også at gøre det sådan underholdende. Han går ikke op i han går faktisk mere op i at gøre det underholdende, end at vinde kampe, sådan som jeg lidt kan forstå på det. Ja, jamen altså, det er jo tydeligvis at se, at han er en humørspiller. Altså, en, der smitter af på både holdkammerater, men vigtigst af alt fanbasen og dem, der sidder på stadion. Altså, det er... Man ser ham jo også gå rundt og smile hele tiden. Jeps. Så hvis han skulle til Saudi-Arabien allerede nu, det vil jeg blive træt af, fordi jeg kan godt lide Leao. Ja, det kan jeg sgu også. Jeg så faktisk en eller anden AI-generator, der havde sådan sprunget 20 år frem i fodboldverdenen, sådan omkring hvem der vinder Ballon d'Or. Ja. Der er ret sikker på, at Leao, han stod til at skulle vinde i 2027 eller 2028. What? Ifølge den her AI-generator. Så. Okay, men jeg har så også set en AI-generator, der vil have Evan Ferguson til at vinde den 2 gange. Ja, det er rigtigt nok. Det er også den, jeg har set. Nej, er det den, du har set? Nej, jeg kan ikke huske. Jeg kan bare huske, at Evan Ferguson, den kom bag på mig. Ja, det var sgu random. Jeg tror også, jeg så sådan Messi i 2026. Ja. Det betyder sgu, at Argentina de vinder igen. Men det er egentlig et godt spørgsmål så, når vi lige er inde over det. Sådan, er det muligt at kunne vinde en Ballon d'Or, selvom du spiller hele sæsonen i Saudi-Arabien? Er det muligt? Altså ja, det synes jeg sgu egentlig, det er. Ja. Men det kræver eddermame også noget på den internationale front. Altså det kræver jo succes-trofæer. Jeg vil ikke mene, at du som spiller i USA eller Kina eller Saudi-Arabien kan køres med topscore og vinde ligaen, og så derfra vinde en Ballon d'Or. Nej, det vil jeg også synes var langt ude. Men snakker vi så sådan noget med, at de skal med i Champions League, for det er, det giver mening at vinde Ballon d'Or, eller hvad? Altså mener den asiatiske form for Champions League. Men har der ikke været lidt med, at Saudi-Arabiske klubber faktisk godt kunne komme med i Champions League på en eller anden måde? Eller er det bare mig? Det synes jeg også, jeg har hørt noget om, men det giver ikke nogen mening. Nej, det gør det ikke. Det kan det. Hvad så? Lad os sige, at de vinder Club World Cup så. Hvis nu Ronaldo han lige laver 50 mål en sæson, får diverse ting nede i Saudi-Arabien, Player of the Season, og så vinder han Club World Cup. Ja, men situationen med Club World Cup, den er jo bare en turnering, der består i maks 3 kampe, hvis du kommer i finalen. Så det er bare, det er fandme et fint trofæ at have på hylden, men det er selvfølgelig, det er hårdt at komme til kvalifikationen til Club World Cup, men derfra så skulle vinde den, det er da selvfølgelig en præstation, men det er igen kun 3 kampe, vi snakker om max.
Ja, Men men det er jo altid Champions League-vinderne, der er i finalen, er det vel? det er rigtigt. Hvornår har de sidst ikke været med i finalen, tænker jeg? Hvem? Altså Champions Ja, League-vinderne? Champions League-vinderne, de har vel aldrig ikke været med i finalen, har de? Ikke lige, hvad jeg kan huske, men de har i hvert fald tabt nogle. Ja, altså, jeg kan da huske, Chelsea tabte dem mod et eller andet Ja, japansk hold der eller et kom eller den. andet. Ja, der kom den. Ja, men det er rigtigt. Du sad og ventede på den, mand. Ja, nej, men det var også dengang de vandt i 2012, der kom de også i finalen i VM for klubhold. Der tabte de også mod brasiliansk hold 1-0. Så ja, puha. Og men en mand, der er vant til at vinde, det er jo Ronaldo, som også spiller i Saudi-Arabien. Ja. Nu ved jeg ikke, hvad man skal tage det for, men der har været rygter omkring, at han skal til Leverkusen. Hvad tænker vi lige der? Jeg tænker, den er godt nok random. Den er lidt random, ja. Den er meget random, men hold kæft, hvor kunne det være fedt. Virkelig. Jo, det vil være nice. Det vil pynt på europæisk fodbold, og igen pynt på Ronaldos karriere, synes jeg, der er. Han kommer ind på Tyskland. Jamen også bare det der med, at han mangler vitterligt kun Bundesliga, altså. Okay, så lige Ligue 1, men altså, den tæller vi ikke med. Fransk, ja. Ja, den tæller vi jo ikke med. Den er... Ej, nu har han snakket så meget lort om den franske liga, jeg tror sgu ikke. Ja, bro har sagt, at den Saudi-ligaen er bedre end den franske, altså. Ja. Så... det ringer skær stik pille til Messi, den er ikke længere. Ja, det er det nok. Men altså, skal vi lige se på det, altså sådan, jeg ville synes, det kunne give mening for Leverkusen også. Ja, lad mig høre. Fordi han er jo ikke, det er jo ikke fordi, jeg føler ikke, at han er nogen wash-spiller endnu. Han gør det jo godt i Saudi. Så kan man jo kigge på andre striker i Saudi, hvor godt gør de det i forhold til ham. Så er det selvfølgelig Benzema, jeg ved ikke, hvor meget spilletid han får, men ham ser man jo ikke noget for. Heller ikke Mitrovic, heller ikke, altså Mane har man lidt med dernede, men hvor meget er det egentlig? Og Neymar, han har noget skader her, jeg ved det ikke. Men der er jo nogle... Hvad siger du? Det er jo ikke lige Mitrovic. Han gør det sgu da godt, gør han ikke der? I hvert fald ikke lige så godt som Ronaldo. Jeg ved ikke, hvor godt han gør det. Nej, langt fra. Han er ret sikker på, at Ronaldo han fører topscore-listen med mange mål. Ja, det tror jeg også. Det er jo fuldstændig vanvittigt. Han scorede også 2 her den anden dag, gjorde han ikke? Jeg har i hvert fald set et eller andet med... Men så er det folk, de begynder på det der med, at det tæller ikke, fordi målmændene er lort. Ja. Klassikeren. Det er det samme, jeg hører fra den amerikanske liga, at de arbejder deltid i McDonald's eller Burger King eller sådan der. Ja, Burger League. Ja, Burger League, ja. Og så er der Camel League. Ja. Men jeg føler stadigvæk godt, at han kunne have niveauet til at spille i Europa, så 100%. Et move til Bundes, det vil ikke være dumt, synes jeg ikke. Absolut ikke. Det støtter jeg sgu op om. Ja, det vil jeg helt klart. Så kunne det være, at man skulle til at se nogle flere Leverkusen-kampe. Nok en leg, hvis det var. Det vil jeg nok gøre. Prøv lige overveje billetsalget og trøjesalget, hvis man kommer til Leverkusen. Det vil eksplodere. Uden pis, jeg tror faktisk godt, jeg kunne finde på at købe en Leverkusen-trøje med CSU om bagpå. Ja, hvis jeg nogensinde skulle have en Ronaldo-trøje, så skulle det med være i Leverkusen. Ja. Aldrig nogensinde, du kommer til at se mig i United eller Real Madrid, eller Juventus, tror jeg. Ja, okay. Nej, hvorfor ikke Juventus? Hvorfor ikke Juventus? Hvorfor ikke Juventus? Jeg tror bare, jeg blev sgu sådan lidt grå i hovedet af deres dominans i 10 år i Serie A. Okay, det kan jeg godt og så, da jeg begyndte at se fodbold, det var på grund af Barcelona, og så skrev Ronaldinho til AC Milan, og så var mit hjerte lidt hos AC Milan i Italien, da Ronaldinho han spillede der. Ja. Og så siden da, så har jeg nok mest bare holdt med AC Milan nede i Italien, men det er absolut ikke, fordi jeg giver noget for den italienske liga. Men skulle jeg vælge nogen, så er det AC Milan, 100%. Ja. AC Milan, ja. Det er også et lækkert hold, det er det. Jo, men nu hvor vi lige inde på AC Milan, der hørte jeg nemlig også Mbappé. Det var faktisk det, jeg skulle lige til at snakke om, ja. Det var det. Hvis han skulle vælge en klub i Italien, så er det altså også AC Milan. Ja, han siger, han elsker AC Milan, og... Ja. Jeg tror, hold kæft, han ser godt ud i sin AC Milan, tror jeg. Jamen, jeg forestiller mig det lige nu. Jeg synes bare, det ser godt ud. Ja, ikke også? Ja, virkelig. Hey, det kan jo være, Leao, han smutter derned, og så finansierer han AC Milans indkøb til Mbappé. Så kunne man jo også lige håbe på, Leao tager til Saudi, bagefter så bliver han lånt ud til AC Milan. Prøv lige at overveje det. Ja, tak. Ja. Det kunne være vildt. Så vil de i hvert fald få et godt venskab med en eller anden, ja, det er jo så Al Hilal. AC Milan, Al Hilal. Ja. Det var cool. Men så om igen. Fuck, nej. Leao, han skal ikke til Nej, men altså... Men okay, lad os nu sige, at det handler om... Lad os sige,
Jeg ved ikke, hvor realistisk det er, men Mbappe kommer til AC Milan, hvis Leao tager til Al Hilal. Er det ja eller nej? Nej. Det er nej, okay. Nej, fordi Jeg siger også nej, uden tvivl. Altså, Mbappé, Leao må ikke tage til Al Hilal, bro. nej, det der, fordi Mbappé han kommer til at spille i Europa ligegyldigt hvad. Det er 100% sikkert. Der er jo ikke noget med, at han skal til Saudi. Det nægter jeg at tro. Ja. Så nej tak. Men en fyr, der er færdig i Europa, måske tidligere holdkammerat med Ronaldo, det er Magai Nacho Fernandes. Han er jo ude og... Han kommer ikke til at spille i Real næste sæson. Nej. Okay. Og heller ikke i Europa, har han sagt, på grund af, at han ikke har lyst til at komme op imod Real Madrid på nogen mulig måde. Jamen, har han kun spillet Real Madrid hele sin karriere? Nej, jeg føler sådan lidt, det er sådan ligesom en Marco Reus fortælling, hvor han sådan starter i akademiet, og så tager til et eller andet sted hen, og så tilbage i Real. Han har kun spillet Real Madrid. Selvfølgelig han har spillet rigtig mange, han har spillet rigtig mange kampe for akademiet, næsten 100 kampe. Så han okay, så det er ikke sådan noget med, at han er taget fra akademiet til Espanyol, og så kommet tilbage til Madrid, eller hvad? Nope, det er 100% Hala Madrid. Det der. Jamen, så kan man jo også kun respekte, at han skal ikke have nogen mulighed for at komme op mod Real Madrid, så derfor tager han ud af Europa. Ja, okay, men det... Og ud af Europa bliver det, fordi at der har været rygter om Nacho til Inter Miami. Og den kan man jo kun respekt, føler jeg, fordi, come on, Inter Miami henter de her spillere ind, offensive spillere i form af Messi, Suarez, Di Maria, Busquets måske ikke så offensiv, men stadigvæk, det er ikke dernede i forsvaret, hvor vi gerne vil have noget. Så har vi en bitte Jordi Alba, men han er jo også en offensiv bakspiller, så en centerback i Nacho Fernandes, det vil være vildt. Det vil være vildt. Og så, nu hvor vi er ved forsvarsspillerne, så lægger de også lige en kontrakt på Sergio Ramos bord. Bum. ja, okay. Så er det jo også lige pludselig, så er det jo, ja, wow, det bliver vildt så. Okay, spændende. Ja, en anden, hvad siger du? Jamen altså, jeg har det stramt med at miste de her spillere her fra Europa til USA, Kina og Saudi-Arabien. Men skulle de vælge, så er jeg glad for, at det bliver MLS. Ja, sådan har jeg det også, ja. Så, okay, fair nok, men altså, han er jo stadigvæk kun, hvad er han, 33, 34? Så det ved jeg faktisk ikke. Jo, 34 er han, så det er jo alt for tidligt at lægge støvlerne på hylden, efter min mening. Så det er jo fint nok, at han fortsætter i USA, så. Ja, der er jeg enig. Okay. Spændende, den har jeg ikke lige hørt. Ja, en anden rimelig loyal spiller, tør jeg godt sige, Iñaki Williams, Athletic Bilbao-drengen, det ved du godt, hvem er, ikke? Jamen, er det storebroren eller lillebroren? Det er storebroren. Ja. Ja. Ham er fyren, ikke også? Den kommer... Det synes jeg er lidt vildt. Jeg ved ikke, om du har hørt det, men han har spillet med et stykke glas i foden i 2 år nu. What? Ja, sådan, du ved, sådan en splint, der røg ind i foden, sådan i hælen på ham, eller et eller andet, tror jeg. Det har han spillet med i 2 år. Det er jo fuldstændig vanvittigt. Jamen, hvor stor snakker vi om? Altså, det er sådan lidt som en træsplint, eller hvad? Jeg tror, hvis du kigger på din håndflade, ikke også? Ja. Og så lægger sådan cirka, I don't know, sådan... Og det er sådan... Nu viser jeg det til kameraet til jer på podcasten. Sådan lige her, det her stykke her, hvor jeg har der... Lige der, ja. Hvad kan man sammenligne det med? Det ved jeg ikke lige. Sådan en... Din tommelfinger. Men lidt mindre end din tommelfinger måske. Okay, stadigvæk alligevel. Det lyder sgu da som en ordentlig chunk. Jamen, han havde nemlig lagt den i sin hånd, hvor man kunne se på, jeg tror det var Instagram, han havde smidt det op på. Jamen, altså stod der, altså beskrev han, hvad der fanden der var sket for ham? Nej, det stod der ikke noget om. Men der stod, at han skulle være ude i noget tid nu, fordi forskellige operationer og alt muligt. Wow. Så, men det er fair play, altså. Det er jo ikke, fordi han har været dårlig i de 2 år. Han har jo spillet. Nej, det er det, jeg lige skulle sige. Han har jo spillet. Jeg tror faktisk, han har rekorden inden for alle fodboldspillere inden for de sidste 5 år. Lad os bare lige sige det sådan. Nu kan jeg ikke helt huske i statistikken, hvordan det fungerer, men at han har spillet samtlige minutter i løbet af de sidste 2 år. Ja, det har jeg også godt. Og det gør det bare endnu mere crazy nu, ja. ved at han har rendt rundt med et stykke glas i sin fucking fod. Det er mental. Altså virkelig.
Sådan, mand. Ja, virkelig mental. Nå. Ej, det lyder sgu satme også befriende for ham at få den ud, så. Ja, mon ikke, det har været det. Wow. Hold da kæft. Nå. Men ja, så skulle vi videre. Nu tager vi et lidt andet sted hen. Vi var der lidt med Leverkusen. Nu går vi over på den anden side med Bayern. Det er jo selvfølgelig endelig blevet officielt, at det bliver Kompany, der er ny træner i Bayern. Nå, det er officielt nu. Ja, jeg har set den. Okay. Det kom vist i går eller sådan et eller andet. Kompany Okay. er officielt i Bayern nu. Okay, spændende. Godt nok. Det er dejligt at have noget at forholde sig til. Ja, fordi det har Super. godt nok været råd med alle de trænere der, synes jeg. Jeg har virkelig ikke kunne følge med i det. Det er virkelig, Nej. det er bare som om, der er bare alle de her trænere her, McKenna, Thomas Frank, De Serbi, Kompany. Altså alle træner bare smidt ud i en pulje, og så alle, der mangler en træner, værsgo, bare tage. Ja. Altså virkelig svært at følge med i. Det bliver godt nok spændende. Men nu har vi en på plads i hvert fald, så Ja. jeg du styr på. Hvad var det nu? Jeg føler også, jeg havde set noget med en mere. Men den kan Altså, jeg ikke huske så. Chelsea, de har jo også fået officielt en træner nu. Det var Enzo, eller? Enzo Marek. Ja, det var Leicesters træner, var det ikke det? Ja, lige præcis. Og han er jo, han er jo faktisk, mens han tog sit trænerlicens, der var han jo assisterende træner for selveste Pep Guardiola. Det kan vi lide. Hvordan var det Han er nu som sidst, mesterlærer. en assistenttræner, eller hvad man kan kalde det, gjorde det, da han tog til en London-klub? Ja, Det var jo Arteta. God gamle Og det ser ikke dumt ud i Arsenal, så hvis... det bliver vildt. Ja, vi må se, hvad der sker. Altså nu følger jeg lidt det her meme her nu, at da det var, han blev postet, here we go, på Fabrizio Romanos Twitter eller Instagram. Jeg kan ikke lige huske, hvor jeg læste det, men alle kommentarerne, de skrev jo, ja, det er fint nok alt det her, men bare vent og se, december, der bliver han fyret. Ja. Ja, man kunne godt frygte lidt, men sådan er det man kunne håbe, at Chelsea endelig giver en træner chancen. Det ville være dejligt. Specielt nu, hvor de endelig har fået Europa igen. Altså. Det er det. Ja, jeg glæder mig. Det bliver spændende. Spændende tider, vi går imod. Ja, for den. Også bare med EM her lige om lidt, altså. Og det kommer der selvfølgelig også noget om på podcasten. Det er jo uden tvivl. Yes. Men der er 2 podcast inden, så jeg tænker bare, at vi tager det op til. Det gør vi. Vi kunne køre en prediction eller sådan et eller andet på gruppespillet. Det skal vi i hvert fald. Ja, så det bliver vildt. Okay. Hvad der også var vildt, det var kvindernes Champions League er blevet kåret til Barcelona, som vinder den back-to-back. De vandt den også sidste år. Okay, men nu skal du være helt ærlig med mig her, Toge. Ja. Så du kampen? Nej, selvfølgelig gør det ikke det. Nej. Men jeg føler lige, de har brug for et shout, altså kom on. Ja, selvfølgelig. Det er da store ting. Men, altså, jeg har set billeder derfra, det var jo helt fyldt stadion. Det var jo Atletico Bilbao stadion, de spillede på St. Mamés, der var næsten plads til 70.000 derinde. Ja, okay. Helt pakket op. Så de har det støtten, kvinderne, må man sige. Jeg tror, den eneste gang, jeg har set sådan oprigtigt sat mig ned og set en kvindefodboldkamp, det havde været en VM-finale en gang, eller sådan et eller andet. Nå. Ja. Hvem vandt så den finale? Det kan jeg ikke huske. Shit. Men shout-out, Barca. Ja, kæmpe shout-out. Den er måske også god nok at få med nu, hvor du er Barca-fan jo. Ja, jo. Barca-fan. Jeg savner Messi, så... Ja. Ja, okay. Så det jeg er måske mere Messi-fan, end det er Barca. Jo, nej, men altså hjertet, det banker det stadig lidt for Barca. Nu har vi gode gamle AC, der rammer ned i Barcelona, så... Ny Messi, Lamine. Ja, Yamal Lamine. Spændende at se, hvad jeg tror også, han var også predicted igennem den her AI-generator til at vinde Ballon d'Or. Ja, og han er også blevet udtaget til EM, ikke også? Jo, det er han. Det er han nemlig. Det bliver spændende, mand. Men andre, der også fortjener shout-out. Jeg tænker, at Coupe de France, der vinder PSG. Er det ikke rigtigt? Jo. Lyon PSG var i finalen. Yes. Jeg har ikke noget at sige om den. Jeg hverken så den, eller har set, hvad den endte. Jeg ved bare, PSG vandt den, så igen, det var et bitte shout-out. Ja, altså Mbappé, han scorede jo ikke, men han slutter da i hvert fald sin karriere af med trofæ. Ja, den er måske godt nok lige for med. Ender lige på trofæ. Ja. Det er jo lækkert. DFB-pokalen, den er også... Den har jeg så set lidt mere fra. DFB-pokalen, den ender jo selvfølgelig til Leverkusen. Den tænker jeg ikke komme bag på ret mange spiller mod Kaiserslautern. Men så alligevel... Det blev sådan lidt intenst. Altså, det starter ud med Xhaka, laver en Xhaka. Han scorer fuldstændig vanvittigt mål langt ude for boksen. Ja. Men så lidt efter, så får Leverkusen rødt kort.
Og så tænker man, det er jo ikke så godt. Og den ender også kun 1-0, så de får det ene mål, så får de rødt kort, og det er sådan rimelig tydeligt. Ja, det er i hvert fald første halvleg. Det er det røde kort, det kommer. Så, men Ja, den ender i Leverkusens favør, så så ikke så de fik meget lige, slinger. de fik lige the double. Ja, Det det kan de gjorde de. eddermame godt være stolte af, men jeg er i tvivl om, at det hænger dem som et grå sky hen over hovederne med den der Europa League-finale der. Også prøv lige at Altså, overveje, det er den eneste kamp i løbet af hele sæsonen, de ikke har tabt. Og så er det en finale. Altså virkelig træls tidspunkt at tabe en kamp på. ja, jeg har sgu lidt under drengene, men De kunne godt lide at bytte den med Dortmund. Altså, come on. Det kunne de godt lide. Så vi vandt 1-0. Ja, det var det. Men igen, vi er nødt til at lige tage hatten af endnu en gang for Lukman og den præstation, han lavede der. Ja. Altså, Også fordi, det betyder jo nu, at næste sæson, der kan... Jeg ved ikke, om det først er når, hvis Fiorentina, de vinder Conference League-finalen, at det er så der, de kan få 9 hold med til Champions League, eller Europa. Ikke Champions League, men med i Europa. De Conference League-finalen over i går. Men hvad? Ja. Kan du pisse? Nej, jeg tager ikke pisse på dig. Hvem vandt? Der er jeg så lige nødt til at break den, for der Fiorentina, de tabte 1-0. Okay. Men jeg ved så ikke helt, hvordan det fungerer, om det så kun er, altså 8 hold, de får med i Europa. Det er så crazy. Det er det. Det er godt nok vildt. Kan du se det? Jeg tror bare ikke rigtigt, den er opdateret igennem, fordi at kampen nu går aftes. Indtil videre, så er det i hvert fald 8 hold. Okay. Jeg kan lige prøve at kigge ind på Transfermarkt hurtigt. Hvad siger de herinde? Men i hvert fald... Det kan jeg ikke se herinde, af en eller anden grund. Nå. Ja. Men i hvert fald... hvad er det så? 5 hold? 6 hold med i Champions League, eller hvad? Det er 5 hold, der er med hold. i Champions Okay. League. 2 i Europa League, og så 1 i Conference. Det var sygt. Det er det. Det er virkelig vanvittigt. Italien, de skulle ud og vise sig. Derfor... Inter føler, jeg har lidt at skulle bevise i hvert fald. Ja. Var med i en Champions League-finale året efter, røg de ud til Atletico. Nu skal de virkelig vise sig, føler jeg lidt. Ja, det var dejligt. Skud til Siv! Siv, han opdaterer mig hele tiden på, hvad der sker i Inter, når vi ser Watch Along. Ja, det er rigtigt nok. Der er en på din livestream, som der kører meget Inter-snak i hvert fald. Ja, så husk det, eller Watch Along. Også på Champions League-finalen, husk det nu. Watch Along, Champions League-finalen, over på fodboldkanalen. Ja, den sidste, sådan, hvad kalder man de slags turneringer, sådan? Det kommer an på, hvad du snakker om. Jamen, sådan Coupe de France, DFB-pokalen. Hvad kalder man dem? Der er ikke sådan et samlet ord for det, måske. Hele turneringen, er det ikke bare det, man siger? Altså sådan... Jeg ved ikke. Men FA Cup'en i hvert fald. Ja. Den er blevet spillet. Den er 2-1, ikke også? Jo. 2-1 til Manchester United. Som jeg jo fik lavet watch-along på også. Du var med ind og se. Det var jeg. Ja. Hvem har lige set den komme? Ja, ikke mig i hvert fald, ja. Jeg tror, jeg sagde... Hvad var det? Jeg sagde 2-1 til City. 2-1 til City, ja. Men fair play for United. Hold da op, hvor spillede de godt. Det var da fuldstændig vanvittigt. Det er sådan, jeg føler lidt, det er sådan en joke, der bare går igen. Sådan dengang med Ole United, det var sådan hver gang, at der var snak om, at nu er han done i United, nu bliver han fyret, så laver han en masterclass af en kamp. Ja. Og netop sådan der begynder at være snak om Ten Hag, så leverer han den der FA Cup-finale. Det er jo det. Men nu var vi inde på snakken omkring træner, der skal fyre, så jeg har slet ikke styr på Erik og hans situation i klubben. Altså, bliver han, eller skal han daf? Altså... Jeg har ingen idé mere. Jeg giver op. Nej, vel? Fordi jeg var sikker på, at jeg havde set, at uanset hvad der skete i FA Cup-finalen, så var han done i United. Men nu har jeg alligevel set, at det kan faktisk godt være alligevel. Det er så svært at finde ud af. Det er sådan lidt ligesom det der med Xavi i Barca. Det er sådan, først så siger han, jeg er done. Så får han at vide, kan du ikke please blive her? Og så fint, så gør han det, så er du alligevel ude. Altså. Ja, Ja. Ja, det har godt nok været forvirrende med trænerposterne. Virkelig. Det er sådan en ting, jeg bare ikke tør sætte et ord på, som kan være rigtigt. Nej. Altså, jeg skal ikke kloge mig i, hvilken beslutning der er den bedste, men altså, jeg synes, giv ham et år til. Så find lige hoved og hale i det hele. Jeg føler også bare sådan lidt, altså det kan godt være, at han ikke er den bedste træner på de forskellige fronter, men come on, vi kan ikke bare blive ved med at fyre hver eneste træner, vi får.
Ej, det kunne godt. Altså, jeg er stadigvæk, altså, jeg er that type of guy, der tror, at hvis Ole var blevet i United, kunne det godt have blevet til Villa, end det har været nu. Ja, det... Jamen, hvorfor fanden var det egentlig, han blev fyret, Ole? Jeg kan slet ikke... Det var bare Han dårlige havde... resultater, eller sådan et eller andet. Ingen Han trofæer, og så havde... videre. Er vi ikke enige om, at han havde Ronaldo under vingerne, da han var træner der? Det var ham, der fik Ronaldo ind i klubben i hvert fald, det er jeg sikker på. Ja, Erik Ten Hag har jo så også haft lidt med Ronaldo at gøre. Det var så der, ja det det, gik galt. det var der, hvor han røg på bænken, så. Ja, Det er Erik, det var kom. der, det gik galt. Ja. Der. Ja, vi må se, hvad der sker. Stor kado til United, hvor Yep. en, altså virkelig også flot mål, det er Kobe Mainu, han scorer. Virkelig. Ja. Hvad var det? Rashford, lang bold over på Garnacho, cutback til Bruno, som allerede har scannet området, hvor står Mainu hen, og så lægger han bare en lækker aflevering hen til Mainu, som altså nemt bakkespark. Det var så. Yes. Bro, det mål der, bro, det var lige før man Ja. Altså det eneste, jeg er lidt træt af, det er at se, hvordan at Højlund og Eriksen, de begynder at sidde på bænken. Okay, det har Eriksen sådan set gjort det meste af sæsonen, Ja. Jeg forstår sgu ikke lige med Højlund. Ej, det synes jeg også er forkert. Nu så jeg et interview med Højlund efter kampen på dansk, hvor han egentlig viste en god forståelse for, hvorfor han skulle sidde på bænken, så han har ikke noget problem med det. Han forstår godt Eriks valg og så videre. Han indrømmede også, at i slutningen af sæsonen, der var han altså ved at være rimelig træt i benene. Så han havde det har jeg så også hørt noget om, ja. Ja, men... Man kunne lidt håbe for Højlunds skyld, at de henter en striker, som sådan, så de begge to kunne få sådan lidt mere pusterum, hvis man kan sige sådan. Altså, mit drømmescenarie, det er fucking selv Garnacho, væk med den ego-røv, og så ind med en lidt mere samarbejdsvillig kant. Okay. Også ud med Anthony. Fuck Anthony, man. Jesus Christ. Jamen okay. Jeg er faktisk lidt overrasket, at du siger, at Garnacho skal ud. Jamen Garnacho, han er jo en fremragende fodboldspiller, men det er fordi, jeg har danskerbrillerne på. Ja. Og Rasmus, han bliver altså ikke serviceret af de kanter, der er der. Det kan jeg også godt følge dig i. Det er nogle ego-tripper alle sammen. Stadigvæk, altså den passion, som... altså det Garnacho, han viser mig, med, i forhold til kærlighed for klubben, der synes jeg næsten, det er synd, at han ikke skulle spille United, fordi altså, det er få spillere lige nu, der virkelig brænder for badget. Det er også rigtigt, men det er det, jeg siger. Jeg har danskerbrillerne på, det er ikke United-brillerne. Ja, det er jo den. Ja. Men jeg tror, hvis du skal til at videre senere, så skal vi lige hurtigt gå igennem det sidste her, for at vi også kan få... Vi har nemlig et nyt segment med, der hedder Hvem er jeg? Det bliver vildt. Det tager vi lige til allersidst. Så vi kører lige hurtigt over de sidste ting her. Så skal vi selvfølgelig også lige vinde Champions League-finalen, som bliver spillet lige om lidt. Så FA Cup'en, tillykke til United, og tillykke til Midtjylland, der simpelthen går med Superliga-titlen. Ja, hold da kæft, det kaos, det var. Ja, i slutningen af sæsonen. Virkelig. Brøndby choker, altså Midtjylland vinder på en uafgjort, det giver jo ingen mening. Nej. Så... Nu giver jeg ikke så mange fucks for den danske liga, men det er dejligt, at trofæet er i Jylland og ikke på Ja, det er selvfølgelig altid en god ting. Altså så lige skal være Midtjylland, det er jo så, hvad det er. Men, OB tager den næste år. Come on! Og så om 2 år, så er det fucking Vendsyssel. Ja da, jeg ventede på, at du ville sige det, mand. Hvad sker der? Ja. Så tager vi lige smut tilbage til Bundes igen. Den kan vi lige så godt lige få med. Bochum, de skulle spille det her mod Düsseldorf. Hvad er det, man kan kalde det? Sådan, hvem skal have lov til at spille i Bundesliga? Ja. Nå, ja. Kampen for at blive. Ja, eller for at rykke op. Ja, det er rigtigt, ja. Så de starter med at komme bagud 3-0. Første kamp på hjemmebane endda. Så tager de på udebane, vinder 3-0, og så slår Düsseldorf i straffe. Det er med vildt, det der. Det er vanvittigt. Det er sådan nogle ting, der bare kun kan ske i fodbold, det mener jeg. Det er så sygt. Jamen det er det. Det lyder også med et eller andet manuskript til en film. Ja, virkelig. Det er sindssygt. Imagine, man var Bochum-fan. Altså, det vil jeg elske at se det der. Eller jeg vil have at se, at vi taber 3-0 på hjemmebane, men altså... Jo. Men altså vinde den på udebane og slå dem i straffe, det ville jo være en drøm. Det skulle i orden. Og hvad der også var en drøm, det var, at jeg har spillet min første kamp for Syvsten IF. Come on. Come on. Og vi får et W. Come on. Let's go, man. Vi vinder 2-1. Jeg føler godt lige, at vi godt lige kan tage den med. Det er jo trods alt fodboldpodcast. Og fordi på Relevant Podcast, der snakker de altid om Birkene. Så jeg skal også have lov til at snakke om Syvsten. Okay. Lad os høre. Ja, vi vinder 2-1. Sådan som jeg hører det, så er det en af vores værste kampe nogensinde. Okay. Så, jeg har jo kun været med til en kamp, så jeg har ikke noget at bedømme det på.
Men det er sådan meget, første halvleg, der er det bare også dominans og alt muligt, men det er sådan, hver gang vi kommer til et skud, så bliver den bare skudt ud i træerne. Altså, det var forfærdeligt. Men ja, vi får et mål, sådan nok lidt mere held end forstand. Altså, godt mål. Nu tør jeg ikke nævne navn, jeg ved ikke, det er jo ikke sikkert, de har lyst til at være med. Men godt mål, men lidt mere held end forstand, nok at lege. Men det er fortjent jo. Vi skulle have scoret på mange andre chancer. Så ja, anden halvleg, der bliver jeg skiftet ind på et eller andet tidspunkt. Jeg ved ikke, hvad minut. Jeg starter selvfølgelig ikke ind. Det er min første kamp, rolig. Det kommer ind, venstre kanten. Jeg får i alt, så tror jeg får 3 sådan rimelig gode chancer, som jeg vælger ikke at score på. Nå. Ja, det var lige et bevidst valg. Nej tak, jeg gider ikke. Ja, men det er fordi, du ved, jeg er jo ham der den bitte der. Jeg var så lille i forhold til alle andre, fordi det er seniorbold, vi spiller jo. Ja. Så jeg havde bare farten. Men så de andre havde jo fysikken, så lige snart de catchede op på mig, så de kunne jo bare vælte mig, som var jeg ingenting. Så hver gang jeg sådan kom tæt på, så var det bare, jeg var nede. Altså, så får jeg 2 chancer, hvor jeg sådan kan cutte lidt indad. Men så er det, når jeg cutter indad, så er det der, hvor de henter mig. Og det er så pisse irriterende, fordi så får jeg den der lange bold, jeg cutter indad, og så henter de mig. Ja. Og så får jeg en anden en, hvor jeg tænker sådan, okay, det virker ikke at cutte indad. Så får jeg den sidste, der skyder jeg med venstre ben, og det, ja. I har set det i mine fodboldvideoer. I ved godt, hvordan mit venstre ben det er, så det blev ikke til noget heller. Nå. Men så lidt senere, der kommer der et hjørnespark fra ham, der scorede tidligere faktisk, sender den lige ind over, og så står der 2-0. Sådan. Sidste mål bliver scoret til 2-1. Det var lidt tvivlsomt spil af målmanden, men hallo, vi vinder, og det er det vigtigste. Jeg kunne godt mærke, at det var min første kamp i lang tid, fordi formen var der overhovedet ikke. Det var så slemt. Det var sådan, hver gang jeg havde taget en løbetur, så havde jeg ingen luft tilbage bagefter. Virkelig slemt. Ja, jamen, hvordan var det? Altså, er det 2 gange 45 eller 2 gange 35? Jeg er rimelig sikker på, det er 2 gange 45, vi spillede. Okay, shit. Hvor var det egentlig, du blev placeret på banen så? Det var venstre kant. Venstre kant? Ja. Alright. Spil mod understed, by the way. Det fik jeg vist ikke lige sagt. Okay, understed. Det er også her i Nordjylland, er det ikke det? Jo. Det ligger 8 kilometer væk herfra, tror jeg. Okay, det er sådan en rigtig lokal opgave. Ja. Det tror jeg næsten det hele, det er. Ja, okay. Ja. Men i hvert fald 3 point in the bag. Ja, let's go. Sådan. On to the next one. Jeg tror faktisk, vi skal spille i dag, men jeg skal så ikke blive med. Nå, hvad fanden er du ikke blevet udtaget? Jamen, jeg glemte at tage til træning i tirsdags. Nej, din fump. Ja, det var for dumt. Men okay. ja, og jeg er ikke med inde på nogen Facebook-gruppe eller noget, så det er sådan lidt, jeg ved ikke, om jeg skal med eller ej. Det må du sgu da lige finde ud af, så det ikke står i aften. Hvor fuck er Toge henne, mand? Jamen, de kan jo heller ikke regne med, at jeg kommer, når jeg ikke får det at vide, jo. Nej, det er selvfølgelig rigtigt nok. Nå. Så jeg ved ikke. Jeg har prøvet at, ja. Næste update kommer først om 2 uger, omkring 7 sten. Okay. Men en update, der helt klart kommer næste uge, det er, hvem har vundet Champions League. Kan du mærke nerverne? Jeg kan lige så stille begynde at mærke det, at jeg har det ikke så godt med det. Røjses sidste kamp og det hele, det er sådan lidt... Altså, jeg blev spurgt om det i går af en af mine venner, sådan, fordi jeg sidder sådan rigtig, du ved, det er typisk mig, sådan, sidder rigtig være biased, når det handler om Dortmund, sådan, sidder sådan rigtig som om, ja, vi vinder den, uden tvivl. Så spurgte han mig sådan oprigtigt sådan, hvor sikker er du på, at I vinder den? Og jeg ligger, og det kan godt være, at jeg har sat den højt i forhold til, hvad andre tænker, men jeg ligger altså kun på 50% til Dortmund. Det er en god 50-50. Det vil jeg have en udmærket mavefornemmelse med. Det vil jeg jo ikke, fordi så er det sådan, så er det jo lige før, at ja, så det er enten det ene eller det andet, så kan man ikke regne med noget i det mindste. Det har jeg ikke så godt med. Men Toge, nu læste jeg noget i går, og nu er det ikke for at fyre dine forventninger helt op i top, men der er sgu lidt uler i mosen i Real Madrids trup. Hvad mener du med det? Nu skal jeg fortælle dig det. Jeg er ikke helt 100% sikker på, om de allerede var rejst til London, eller om det stadig var nede i Madrid-lejren. Men situationen er, at, hvad fanden hedder han? Andrew Lunin, den ukrainske målmand. Ja. Han er blevet syg. Hvordan syg? Blevet rigtig, rigtig, rigtig syg. Altså sådan, du ved, forkølet eller... Okay. Nej, okay. Sådan, du ved, bare en anden form for influenza eller noget, den duer. Ja. Og det har han så rendt rundt med et par dage, så nu er han blevet isoleret dernede. Og det er så der, hvor jeg ikke rigtig kan finde ud af, om han så er blevet sendt fra London tilbage til Madrid, eller om han bare er blevet efterladt nede i Madrid. Altså du siger, at resten af Real Madrids hold er faktisk også blevet syg? Det kan være, at
de bliver smittet i løbet af de her dage her. Oh my days. Så det kan jo være, de render rundt helt fucking snottet og hovedpine Det og er ærligt, prøv ondt at i overveje kroppen og det løber lige. rundt på banen. Oh my days. Jeps. Det må du ikke sige til mig sådan noget der. Jeg bliver, altså. Ja, det er det. Ja, men altså, hey. Det er jo et lille bitte handicap, de har fået så der. Ja, jamen det er true. Ja. Jeg tænker måske, vi skal igennem den der, hvem er jeg til næste gang, hvis du skal gå her lige om lidt. Ja, men det tror jeg måske også er en god idé. Men fordi jeg har nemlig også nogle forskellige ting lige her med Champions League-finalen. Det er jo klart, det er jo et hvad siger man, snakkepunkt, kan man sige det? I don't know. Men, det er jo det eneste højdepunkt, vi har tilbage i sæsonen. Virkelig, så der skal fokus på det, og det kommer der også, fordi jeg har givet dig en opgave. Jeg håber, at du har lavet lektier. Fuck ja, det er rigtigt. Oh shit. Har du det, eller hvad? Ja, jo, ja. Sådan kinder. Fordi det har jeg ikke, jeg har glemt det. Okay. Men jeg tager den på gefylen. Det vi skal til nu, det er... Det kan vi godt. VVB Real start 11 samlet. Ja. Altså sådan, hvad kalder man? XI? Er det man siger? Ja, Dortmund Real XI. Ja. Så vi går ud fra, nu har du lige sagt, at Lunin er syg, men jeg havde egentlig også gået ud fra, at Courtois han ville starte alligevel. Så første post, det er, hvem sætter vi på vores målmandspost? Eller skal vi lige have opstillingen først måske? Hvad kører vi? Jamen, altså i mit hoved, der er jo bare tænkt mig 4-3-3 klassik. Kunne vi ikke tage en 4-4-2 i stedet? 4-4-2? Ja. Jo, være med på den? Jo, det kan vi sagtens. Okay, no problem. Så starter vi med målmanden. Hvem har du? Vi har jo Alexander Meyer. Okay, nej, sorry. Courtois og Gregor Kobel, tænker jeg. Den står det er kun de to. Det er kun de to, vi kan snakke om. Fordi at Kepa, han kommer ikke på banen. Nej, det gør Alexander Meyer heller ikke. Hvis han gør det, jeg gider ikke mere. Fordi han får lov til at spille lidt for vigtige kampe nogle gange, synes jeg. Ja. Og det her, det har jo ikke noget at gøre med, at du er Dortmund-fan, tror jeg heller. Men jeg tror også godt, vi begge to vi kan blive enige om, den eneste, der skal have den post, det er Gregor Kobel. No way, du går med på den. Oh my days, jeg troede virkelig, jeg ville sidde her og skulle forsvare Kobel. Bro, Kobel er så fuldstændig vanvittig. Og det kan godt være, det er fordi, jeg glaser lidt for meget over det, at han er Dortmund målmand. Men bro, han er så god. Virkelig. Hvis I ligesom mig sidder og ser hver eneste Dortmund-kamp, og ser de afgørende redninger, han har, og hvordan, nogle gange, de giver ikke engang mening, hvordan han har reddet dem, bro. Det er jo selvfølgelig en ting, men så er vi også bare nødt til at gå ud fra den eneste modstander, han så har, det er Courtois nu, hvor Lunin han er syg, og Courtois han har været ude i et halvt år eller et eller andet. Okay, lad os sige, at Lunin ikke var blevet syg, så kunne man argumentere for, at det skulle være Lunin i stedet for Kobel? Nej, det synes jeg heller ikke, fordi det er altså kun en halv sæson, Lunin har været med, og der hvor man primært mest har lagt mærke til, det har været i Champions League, hvor han har gjort det fremragende. Det har han sgu. Men Kobel, han har bare været der hele året igennem. Ja. Altså, så jeg er ikke i tvivl. Det er altså Gregor Kobel. Nice jo. Kom nu. Ja. Så går vi videre til højre bakken. Højre bak. Ja. Right. Er det så mellem Ryerson og Cavaral? Ja, det må det jo være. Ja, jo, det er det jo. Not gonna lie, den er faktisk tough for mig, den her. Det er den. Ja, fordi hvis jeg har hørt med på min watch-along, jeg sidder og glæser fuldstændig over Ryerson også. Fordi det kan godt være, at Ryerson, han er ikke den bedste spiller offensivt. Men han er sådan rigtig irriterende, sådan virkelig irriterende højreback kommer op imod sådan defensivt. Okay. Jeg føler bare, at der er nogle gange, han kommer op mod PSG for eksempel, så har vi Dembélé, eller jeg ved ikke, hvem der var overfremme, om det var Dembélé eller Barcola. Men bro, han havde ham i lommen, hvem end det var. Okay. Men Cavaral er selvfølgelig også en spiller, men Cavaral. Hvad? Så jeg siger bare, Cavaral, han er jo Cavaral. Ja, det er sådan lidt svært. Og nu må jeg altså være ærlig at sige, at jeg kender faktisk ikke en skid til nordmanden Ryerson. Nej, okay. Ja, som jeg faktisk i al den tid, han har spillet i Dortmund, der har faktisk troet, han var fra Island. No way! Ja. Jo. Men jeg går også med Cavaral der, og det er udelukkende på grund af hans karriere og hans navn. Altså, okay. Sorry. Det er Cavaral. Jamen, det er fint. Jeg tror også, jeg går med Cavaral, skal jeg være helt ærlig. Selvom Ryerson, han er så god. Og jeg er glad for, at han er fedt for fight til Champions League-finalen i hvert fald. Så han kan har der været snak om? Hvad? Har der været snak om? Det ikke bare? Jamen, han er tit skadet. Nå, for sådan. Så går vi videre til centerback. Vi har jo 2 centerback.
Hvem Ja, skal være den og første på dit hold, Hans? vi siger den første i kor, for det tror jeg, vi begge to vi Okay, er let's go. fuldstændig Ja, enige jeg om. ved godt, hvad du siger. Come on. Okay, er du 3, klar? 3, 2, 1. Hummels. Hummels! Come on, let's go. Let's Okay. go! Jeg er glad for, at du også siger Hummels, mand. Hvad sker der? Fedt, mand. Let's go. Bro, hvordan han lige pludselig vælger at sådan glemme fuldstændig, hvor gammel han er, og så bare spille, som var han, bro, rammer sig i sin prime, bro. Jeg Ja. ved ikke, hvad der foregår. Det er så i orden at være vidne til det der. Virkelig. Og ja, fuck, men med det samme, det har jo ikke en skid med Champions League-finalen. Nu tænker jeg EM igen, og han er ikke udtaget. Og Ja, bro, jeg kan slet ikke tage seriøst. Slet ikke tage seriøst. Nej. Også, Nå, men det var i hvert fald. hvad hedder det, Brandt, han er heller ikke udtaget. Den forstår jeg heller ikke lige. Det er jo en tidligere Bayern-træner, der er tysk træner nu, så jeg tror altså, der Okay, er så er det derfor. Okay, fint. Men i hvert fald, ja, Hummels, den er stensikker. Og jeg tror altså også, vi er enige om den anden plads. Ja, det skal vi vel være. Er det en Rüdiger, vi har der? Den Rüdiger. Tænker jeg nok. Så vi er faktisk enige hele vejen indtil videre. Altså. Ja, efter min mening, en af de mest solide centralbakker i 23-24 sæsonen. Det bliver så også vildt til EM med ham, Rüdiger. Ja, for han. Men en ting, jeg så ikke fatter, det er, at Schlotterbeck, han er blevet udtaget til EM. Nå, han er udtaget. Men Hummels er ikke. Jamen, er det ikke også fordi Schlotterbeck, han kan også spille kant, kan han ikke det? Eller, nej, bro, han er centerback. Nå, okay, jeg tror også, han kunne være ude på højre og venstre døren. Okay. Bak, eller hvad? Ja. Nå, du sagde kant, Marker. Nå, for helvede, nej. Jeg ved det ikke. Måske jo. Jeg tror bare ikke, han er så teknisk. Eller jo, han har godt nok nogle gange, der tager han bare og dribler hele vejen op på midten. Men altså, jeg føler bare ikke, det ved jeg ikke. Måske han godt kunne tage en venstreback, jeg ved det ikke. Det er i hvert fald. Men når vi snakker om venstreback. Ja, venstreback, ja. Okay. Ja, den synes jeg er lidt tricky, fordi når vi snakker Dortmund. Ja, det er Martsen. Ja, det er Martsen nemlig. Og så er det Ferland Mendy til Real, eller hvad? Men det er lige præcis det, fordi Alaba, han har vel også spillet venstreback nogle gange, har han ikke det? Jamen, han har jo ikke spillet lang tid. Har det ikke været Mendy sådan de sidste mange gange? Jo, det har det. Alaba, han er også skadet indtil tidlig august. Okay, så det er Martsen eller Mendy. Ja, jeg ved godt, hvad jeg siger Martsen uden tvivl. Så må du sige noget andet, hvis du har lyst til det. Jeg skal ikke høre på Mendy. Han laver intet i forhold til Martsen. Nej, men det er også lige præcis det. Altså, det er mit eneste argument for ikke at vælge Martsen, det er, fordi jeg kun har set noget fra ham i det seneste halve år. Altså, mere der kender sgu heller ikke rigtig til ham. Men det er jo heller ikke, fordi man har set ham gøre noget sådan fuldstændig vanvittigt, ligesom man har set med Martsen jo. Nej, ved du hvad? Martsen. Jeg går altså også med Martsen. Hvis ikke det var for Martsen, så havde vi jo ikke været så langt her i Champions League heller. Det er også det. Han scorer jo for eksempel også mod Atletico Madrid. Martsen. Så ingen tvivl der for mig i hvert fald. Nej, jeg følger også med på den. God gang. Så tag højre kanten nu, eller er det for tidligt at gøre? Right mid. Right mid. Nej, men det kan vi godt. Ja, lad os se. Så det er Sancho og Rodrigo, eller hvad tænker vi? Den står mellem. Ja, jo, Rodrigo. Det, eller hvad? Jo, det må det være. Ja. Ja, men altså, det er jo simpelt. Havde du spurgt mig i januar, der havde sat Rodrigo. Men nu står vi altså her i slut maj, og har bare set, hvordan Sancho, han har genopfundet sig selv og sin form. Og der ja, altså jeg synes, det han har præsteret. Hvad fanden var det for en kamp? Var det mod PSG, hvor han slog en eller anden rekord med 10 succesfulde driblinger i løbet af? Det bedste siden Messi eller sådan et eller andet, tror jeg. Ja, crazy. Ja, han var også fuldstændig vanvittig i den kamp. Og der tror jeg altså også, når vi snakker head-to-head, de to i finalen, der tror jeg altså, Sancho han kommer til at være mere afgørende, end Rodrigo han kommer til at være. Altså, man skal heller ikke tage noget fra Rodrigo, vel? Men, nej. Men jeg føler virkelig sådan, Rodrigo, han er sådan, man kan godt sådan lidt sige det sådan, bit of an up, but does the job, forstår du? Hvor Sancho, jeg føler bare, han er der hver kamp. Ja. Han altså, det er det, jeg mener. Nej, det er også det, og jeg er bare sikker på, at han har meget mere, skulle jeg sagt. Han har en meget større rolle i Champions League. Også bare det der med, han har jo den sygeste villain-ark lige nu over for Manchester United. Hvis han vinder Champions League her nu, bro, han er jo succeeded in life, altså virkelig. Ja, ved du hvad, jeg går også med Sancho. Det gør jeg også, uden tvivl. Ja, sådan nok. Cool. Vi er inde på midtbanen. Skal vi starte med den mere defensive rolle måske, for at kunne have noget at sammenligne med sådan ordentligt? Ja. Så jeg tænker, at det er en
Sabitzer mod, jeg ved ikke, Tchouaméni, eller hvad? Tchouaméni, Det Modric, der, Kroos. jamen det er det, fordi jeg synes, at de alle sammen, de kategoriseres både sådan lidt Ja, som... sådan lidt det ene og det andet. Ellers så skulle det Ja, være det er Charles derfor. for os i hvert fald, jeg ved det ikke. Ej, Lad os i bare hvert smide dem fald alle sammen Kroos. i en. Altså, Ja, alle ja, midtbanespillere i en. Hvem er din første? simpelthen. Ja, Kroos. Kroos, okay. Ja. Min første, det er, ja. Nå, men fordi, okay, ja, min den er også Kroos. Han er vanvittig. Den anden center midt. Ja, der er jeg så også nødt til at gå med Real Madrid igen og sige Bellingham. Ja. Hvis, altså igen, vi kører ham i den lidt mere midtbane-agtige Jeg form. tror, jeg gemmer min Bellingham op på toppen, skal vi helt ærligt. Okay. Ja, fair nok. Jeg sætter ham i hvert fald centralt. Så. Men hvem skulle så være min anden midtbanespiller? Det er sådan lidt... Den er svær. Der er Også så fordi mange... også, man kan endda putte Valverde ind i den her også, altså. Det kunne man, og det kraftede med heller Og ikke... jeg sidder bare sådan og brænder for at skulle sige Sabitzer, men det kan jeg ikke, når Modric, Tchouaméni og Valverde er de andre. Nej, det er lige så jeg siger en Modric på den anden. Ja, helt forstående. Jeg har det sgu også sådan lidt varmt med, at jeg heller ikke nævner Modric, men... Ja. Det er også derfor, jeg gemmer min Bellingham til toppen. Jeg kan ikke lade være med at sige Modric, jo. Han er alt for god. Det er helt forstående. Venstre kanten. Ja. Nej, jeg skynder mig at sige Vinicius. Den er så simpel. Ja, hvis ikke han også er oppe på toppen. Fordi jeg har ikke lyst til at sige Füllkrug, det kan jeg lige så godt sige. Så jeg tror, jeg gemmer min Vinny og Bellingham til oppe på toppen, og så siger jeg på kanten. I don't know, man. Så går jeg... Hvad siger du? Hvem kører Dortmund ud på venstre? Jamen, det er jo så lige i øjeblikket, der er det jo Adeyemi, men... Adeyemi, okay. Ja, men vi kan også... Nogle gange er det Brandt, der kommer ud. Ja. Så jeg siger en Brandt ud på den venstre kant der. Alright. Du havde Vinny, ikke også? Jo. Og så op på toppen, de to striker, der har jeg så Bellingham og Vinny, hvis ikke jeg havde regnet den ud. Ja. Okay. Jeg vil altså ikke lige tage udgangspunkt i, altså fordi jeg synes både, at Dortmunds angreb er sådan lidt, forstår mig ret, halvslatten, men når jeg så også lige overvejer Real Madrids... Der er jo også en Joselu. Jamen det er det Joselu, han skal 100% ind. Så det er din ene plads, eller hvad? Det er min ene plads, og ved du hvad? Så twister jeg så lidt systemet her, okay. Og så putter jeg så Rodrigo op på top. Okay, det er fair nok. Ja. Fordi ja, jeg kan simpelthen ikke gå med nogle af Dortmund-drengene der. Nej, det forstår jeg godt. Det er også derfor, jeg... For at få en ekstra Dortmund-spiller ind, så kunne man jo lige putte ham på left mid, Brandt. Fordi jeg føler, at Brandt han er any day over Adeyemi, nok eller Ja. Jeg glæder mig til at se, hvad vi gør i finalen, om Adeyemi skal have lov til at spille, fordi... I don't know, man. I don't know. Jo, men også bare se, hvad Real Madrid de lægger ud nu med sygdom i truppen. Jamen, det er jo det. Det bliver spændende i hvert fald, det er 100. Der kommer til at være watch-along på det, husk det nu, over på fodboldkanalen. Let's go. Men du skal til at videre, Hans, så lad os tage og afrunde det hurtigt her til sidst. Med en prediction på finalen. Ja. Ja, hvad sagde den, mand? Jeg har lukket mine ind. Du har det? Jeg har lukket mine ind. Jeg synes, jeg skal have lov til både at komme med en her, og så en, når vi kommer tilbage på livestream her i overmorgen. Okay, det må du gerne. Jeg synes sgu, det er svært allerede nu, uden Ja, det er det også. Det kan også godt være, at jeg ændrer min. Men det er en, jeg har gået og tænkt på i mange dage. Det her, det kunne godt ske, og jeg håber og tror på det. Okay, men jeg vil rigtig gerne lige høre din først. Det kan være, at du lige kan inspirere mig lidt. Jeg siger, at Dortmund ved jo godt, at vi er underdogs, så derfor vælger vi at stå dybt, og så håbe på en kontra. Og det er netop, hvad vi gør. Vi laver en Chelsea mod City. Vi står dybt, og så når chancen er der, så scorer vi på den. 1-0 til Dortmund. Kom nu! Okay. Wow, 1-0. Jeg tror nu godt nok, vi har med flere mål at gøre her. Jamen, det siger de andre også til mig, men du skal huske, det er en Champions League-final, og sidst der er blevet scoret over 3 mål, eller bare 3 mål i en Champions League-final, det er så lang tid siden. Virkelig. Det er rigtigt nok. Prøv bare at tænke tilbage. 1-0 her, Inter, City,
Så var der, hvad var året inden det? Det har været 1-0 Real mod Liverpool eller sådan et Ja. eller andet. Er det ikke rigtigt? Og så 1-0 med Bayern mod PSG. Ja, og så har der været 2-0 Liverpool Tottenham. Jeg kan ikke helt huske tidslinjen mere. Nej, så var der den der med Real Madrid med Mohamed Salah, der brækkede sin skulder. Ja, men det er 3-1. der, hvor jeg ikke kan følge med mere. Nej, okay. Det er for langt. Jamen, det er nok, det er jo nok der, hvor vi er tilbage, hvor det er plus 3 mål. Hvor meget endte den kamp? 3-1. Ja, der kan du Altså, se. det var der med Loris Karius, som der bare droppede Ja, bolden med okay, så er vi der. mør Ja, på handskerne. okay. Ja. Så, Nå, jeg siger indtil videre i hvert fald 2-1 til Dortmund. Come on, man! Ja. Kom nu! Men det er altså igen, der er simpelthen noget, der ikke stemmer overens i Real lige nu, helbredsmæssigt, og så tror jeg igen, at Real Madrid, de måske flyver lidt for højt på en lysrød sky lige nu, og har lidt for meget selvtillid over sig selv. Og så alt det her med Kroos, der stopper perfect ending, alt muligt. Det er det, og så tror jeg igen bare, at alle, der spiller mod Dortmund, og især i Champions League, de har det med at sådan lidt undervurdere dem. Virkelig meget endda. Så jeg tror altså, Real Madrid, de bliver taget med bukserne nede, og det Specielt bliver når du siger det der med sygdom også, altså virkelig. Ja. Jeg kan ikke lade være med at tænke på det. Men igen, jeg ved jo ikke, om det er en anden journalist fra Barcelona, der har valgt at skrive den her artikel her for at skabe lidt drama i lejrene. I don't know. Det er jo som den spanske presse, den skal man sgu ikke helt regne med, men nej, jeg siger altså Dortmund 2-1. Hvem der scorer? Det er lækkert at høre. Pas. Men der bliver scoret Ja, på lige begge hurtigt sider i til hvert fald. sidst, inden vi runder af, kan jeg så lige få din MVP på kampen. Hvem bliver kampens spiller? Okay. Okay. Fucking imagine her. Royce. Går du søs på Royce? Nej, så du tror Royce han starter inden? Eller hvad? Fordi den er nemlig sådan lidt... Det kan jeg sgu se. Det kan jeg virkelig ikke kloge mig i, altså omkring startopstillingen, det kan jeg ikke endnu. Nej. Men hvis... Nej, okay, sådan helt seriøst, så tror jeg altså Hummels, han bliver kampafgørende igen her. Jeg har også skrevet Hummels. Ja. Det kan jeg lige så godt gøre. Ja, fordi den kommer til at stå i den defensive tegn. Ja. Det gør det. Og det er der, hvor jeg tror, at vi vinder den på Hummels og Ryerson, som jeg var inde på før. Så Hummels, man of the match. Men i hvert fald, tak fordi du har været med igen, Hans. Det var lækkert. Selvfølgelig. Og tak fordi I har set med. Husk at like og subscribe. Kom nu over på fodboldkanalen. Vær med på Watch Along. Fortæl det til alle jeres venner. Der er Champions League-finale. Kom nu, Dortmund vinder. Let's be real. Ellers, så med næste gang. Det bliver nok en torsdag igen på et tidspunkt. Og ellers så må I have det godt. Indtil vi ses igen. Hej! Bye bye.